Velkommen til den allerførste episode af Sælger TV, hvor du kan lære alt om salg. Det er vel ikke for meget sagt, Leif Carlsen? Overhovedet ikke, Leon Birdie. Leif og jeg har glædet os til at starte den her første episode af Sælger TV, og nu skal vi lige bruge 2 sekunder på at fortælle, hvad det egentlig er, vi påstår, vi kan bidrage med. Ja. Det, der er rammerne, kan man sige formatet her, det handler lidt om, at vi gerne vil lave en videoserie, en YouTube-kanal, hvor den udkommer hver søndag. Og ideen er, at vi gerne vil hjælpe dig med at få kickstartet en god ny salgsuge. Og derfor, det kan godt være, at vi engang vil komme til at snakke om noget strategi og taktik og sådan nogle ting, men det handler højere om, hvordan kan vi få eksekveret på salget? Hvordan kan vi få konverteret gode idéer til konkrete handlinger, når det gælder salg? Og hvordan kommer vi til at gøre det, Leon? Det kommer vi til at gøre ved at køre et format, der cirka er 10-15 minutter langt, altså det vil sige ikke 2 minutter, heller ikke en hel time. Og vores videoudsendelser her er inddelt i 2 faser, i hvert fald her de første gange. Vi har dagens tema, og efterfølgende har vi så brevkassen, hvor man kan skrive ind og måske få svar på sine spørgsmål omkring salg. Ja. Og lad dermed allerede være en opfordring givet videre til dig. Det er at skrive nu i kommentarfeltet, hvis du har spørgsmål eller lignende, så vil vi rigtig gerne komme med vores bud på et kvalificeret svar på dit spørgsmål. Yes. Ja. Og dermed har vi jo faktisk besvaret, hvad er Sælger TV? Det er jo fantastisk. Ja. Man kan måske også lige sige, hvem er den primære målgruppe for Sælger TV? Jamen det er dig, der gerne vil være sælger, eller dig, der er sælger. Og hvis du er salgschef eller salgsdirektør, må du også meget gerne kigge med, fordi der vil også komme input til, hvordan du kan inspirere dine sælgere, og måske få endnu mere ud af dem, du har ansat hos dig i forvejen. Ja. Leon, hvorfor sidder vi 2 her? Det gør vi jo, fordi at vi har lidt forskellige vinkler på salg. Leif, du er jo det, jeg kalder den ultramoderne, knivskarpe, trods hans alder, salgsguru, som ved rigtig meget om det, der hedder social selling, altså salg via LinkedIn, og så noget. Og noget andet. Og noget andet også. Yes. Ja. Eller hvor man nu bruger det hen, for man kan jo bruge det. Cliffhanger, det kommer vi til. Yes. Ja. Og du er jo dinosaurerne også, ja, det siger du. Jeg er jo den ældste. Jeg er den kønneste. Sådan er verden så uretfærdig. Men Leif kalder mig dinosauren, fordi jeg jo står for det, der hedder classic selling, altså klassisk salg, som jo er den oprindeligt i den gammeldags salgsmetode, hvor man går og banker på døren, eller ringer på døren, eller ringer på telefonen, og forsøger at komme af med sine varer. Ja. Og så kan man sige, selvom jeg jo et eller andet sted prøver at sige, det lyder som om det er noget, der er ved at være uddød, og pas nu på, når der kommer de der meteoritter og sådan nogle ting. Så må jeg jo være ærlig at sige, at vi kunne jo heller ikke i Social Selling Company leve uden, at vi også tænkte i klassisk salg, fordi kunderne gør jo ikke kun digitale ting, i hvert fald ikke når det gælder relationssalg og længerevarende salgscykluser. Så på den måde, der lever vi jo og ånder sammen og brænder for de her ting. Og i min virksomhed, hvor jeg ikke arbejder særlig meget med social selling, der kunne jeg faktisk heller ikke leve uden social selling, fordi sådan får jeg jo en stor del af mine kunder. Ja. Så det er sådan symbiosen, der er grund til, at vi er 2, nemlig at du som en moderne sælger skal kunne begge dele i en eller anden balance, der har noget at gøre med, hvilken branche du er i, og hvilken type virksomhed. Og hvor kunden er henne. Og hvor kunden er henne, naturligvis. Ja. Og det leder mig ind over til, Leon, og lige tale et øjeblik omkring det, der hedder jo købsprocessen, fordi det er egentlig en meget god måde at sætte ord på, hvorfor at både Leon og jeg er her. Og vi har sådan en lille slide her med, der ligesom viser en købsproces med, der er jo behov, der er information, der er evaluering, der er køb, forhåbentlig bliver de ved med at købe, så det bliver også til loyalitet. Og man kan sige, uanset om man sælger CRM-systemer, storebæltsbroer, modder eller andet, så skal der være et behov. Så begynder kunden at indsamle noget information. Så laver man en evaluering af den indsamlede information, og så træffer man en beslutning. Nogle gange så ender det med, at de faktisk ikke køber en gang imellem. Eller ikke ved os. Jeg har aldrig hørt om, men... og der, hvor blanding af social selling og klassisk salg, den kan man sige, kommer til at berøre hinanden, det er jo fordi, at den moderne beslutningstager tager i dag cirka 60% af den her rejse selv, og det gør de jo blandt andet ved at bruge Google, Price Runner, sociale medier, YouTube, alle mulige måder, hvor vi sådan tager en digital kunderejse. Ja, så uanset hvad vi køber, om det er en ny kop eller en ny bil, så er der jo i dag det der fantastiske medie, der hedder Google. Jeg kan slå op, og så kan jeg finde rigtig meget information, så jeg er bedre klædt på. Og det vil sige, når jeg så står i butikken, eller har dem i røret, så ved jeg ret præcist, hvad det er, jeg gerne vil have. Ja. I gamle dage kunne jeg jo ikke det, så var jeg nødt til at gå rundt og samle brochurer og lytte til en sælger. Ja. Det er vel dybest set. Det er meget godt beskrevet. Og det kan man sige, den her er jo faktisk også, det den viser det her med, at kunden tager en meget stor del af rejsen selv, den indledende del. Det er jo også en af forklaringen på, hvorfor at det er sværere at komme igennem på telefonen nu om dagen, fordi
vi mange gange som, uanset om det er forbrugere eller professionelle indkøber, så vil vi gerne gøre sådan en eller anden form for indtryk af det, vi gerne vil købe, det vi gerne vil interessere os for. Det betyder jo ikke, at vi ikke kan skabe behov, men det er jo ligesom uden for den her proces, men i her, der handler der rigtig meget om at bruge begge dele. Og der bruger vi meget social selling til at prøve at komme ned i den indledende del af købsprocessen, hvor man kan sige, når kunderne kommer ud af Google-rejsen, så er det jo ikke sikkert, at de har googlet det rigtigt. Det kunne også godt være, at de skulle udfordres på valget. Men mest af alt, så starter rejsen jo med forhåbentlig møder, tilbud, opfølgning, konvertering og alle de her ting. Så det ligesom vil sige, det er jo her igen, hvor det smelter rigtig meget sammen, når det gælder om arbejde både med social selling og klassisk salg. Og det leder jo over til det næste ting, vi lige vil snakke om i dag. Y-modellen. Ja. Og Y-modellen er bare vores måde at vise på, at når alt kommer til alt, så er social selling og klassisk salg bare en måde at få kunden i tale på. Når vi har fået kunden i tale, det her nede i bunden af øget, som du kan se her, når vi har fået kunden i tale, så er det helt almindeligt salgsarbejde, der går i gang, nemlig med at indsamle informationer, lave tilbud, hvis man gør den slags, argumentere, lukke ordren osv. Skubbe til kunden. Skubbe til kunden, true. Så Y'et beskriver dybest set bare, at der er 2 veje til at få kunden i tale, til at få ham interesseret. Enten at ringe til ham, altså klassisk salg, eller bruge social selling, hvor man dybest set bruger de sociale medier til at fortælle, hvor god man er, uden at det bliver sådan en blærerøvssnak, undskyld mit sprog, men bliver en måde, hvor jeg udsender noget information, som kunden kan lære noget af, blive inspireret af, og som i sidste ende skal få ham til at tænke, ham skal jeg ringe til. Ja, ham skal jeg have fat i. Jeg plejer jo at sige, at social selling, det er jo sådan en kendetegn ved 3 væsentlige ting. Den ene handler om synlighed. Jeg vågner ikke op om morgenen og tænker, nu skal jeg gå ind og tjekke Leons LinkedIn-profil. Hvis Leon vil kommunikere med mig, så må han lave nogle statusopdateringer, dele videoer og den slags. Så synlighed er den ene ting. Den anden ting, den hedder likability. Og det er jo egentlig bare et ord for, at når vi sidder og poster på de sociale medier, specielt LinkedIn i det her tilfælde, så skal det være noget, hvor folk sidder og tænker, jeg vil gerne have mere Leons indhold, jeg vil gerne lytte til flere podcasts, jeg vil gerne se mere video. Hvis vi bliver for sælgende, eller i det hele taget bliver sælgende på LinkedIn, hvor folk er ikke på LinkedIn for at blive solgt til, de er der for at søge viden, inspiration, holde styr med netværket, konkurrenterne, mødeforberedelse, måske søge et job og sådan nogle ting. Så det er vigtigt, at vi laver noget indhold, der gør, at de har lyst til, sådan populært sagt, at subscribe til mere indhold, og ikke melder os fra. Ja. Og den sidste ting med social selling handler om tillid. Altså, at vi skal bygge noget tillid op. Man står ikke på LinkedIn og vil købe med det samme, eller sådan ting. Så går vi på Google eller andre steder. Så det er lidt det, vi gerne vil prøve at tale ud om med den her Y-model, og som Leon også siger, men det handler jo i den sidste ende om kunden, og de peger jo ned mod de her ting, fordi den moderne kunde gør jo begge dele. Og det tror jeg også er noget af det, vi gerne vil prøve at skubbe lidt til. Ja. Så kan man sige... Det vi jo dybest set vil skubbe til, det er, hvis vi kigger på fordelingen mellem det klassiske, nu skal jeg huske, hvordan det ser ud her, mellem det klassiske salg og social selling, så er min oplevelse jo, når jeg kommer ud som mester klassisk salg, dinosaurer, som Leif siger, så er min oplevelse jo, at I ikke særlig gode til det derude. I er lidt bange for Facebook, I er lidt bange for LinkedIn, jeres chefer, jeres ledelse er meget, meget, meget bange for det, og det vil sige, at hvis vi skal i en eller anden retning, så skal vi jo nok fra klassisk salg over mod social selling. Der skal nok ske mere på social selling-siden, fordi der er også noget med, at det der mødebooking ikke er så nemt, som det var i gamle dage. Nej, altså, og det er jo igen det her med, at når nu kunderne tager en stor del af rejsen på Google selv, så gider vi ikke snakke med sælgeren. Altså det er jo sådan lidt, tak for dit nummer, Leon, jeg vender tilbage, hvis du er en del af min evaluering på de her ting. Så det er jo ikke, fordi du er blevet dårligere, det håber jeg i hvert fald ikke. Jeg tror ikke, du er blevet dårligere til at løfte telefonen og rent faktisk ringe ud til kunderne. Det er fordi kunderne, der er flere gatekeepers, det er hele den unge målgruppe, man kan sige, millennials, mange af dem sidder og screener deres kald. Det kender jeg ikke, det når man tager ikke telefonen. Så det er bare blevet svært at komme i gang. En anden ting, jeg lige vil knytte til vores Y-model her, Leon, det handler også lidt om, at da kunden her i den sidste ende jo forhåbentlig skal vælge os og synes, du er den bedste sælger, jeg har mødt, det er nogle fede produkter, nogle fede service, jeg vil godt handle med jeres virksomhed, så er der jo ingen grund til, at vi kun prøver at påvirke med et ben nedad her og tager et glassalg. Vi vil lige så godt prøve at påvirke på begge kanter her. Ja, så man kan sige, social selling er jo, og klassisk salg er jo 2 ting, der supplerer hinanden. Ja. Og, det er ikke enten eller. Nej, overhovedet ikke. Nej. Og social selling kan jo være med til at gøre det nemmere at ringe til kunden. Hvis du har en god connect på LinkedIn, hvis der har været noget dialog måske via message-funktionen på LinkedIn, hvis du har skrevet nogle artikler, som er interessante for din modtagergruppe, lidt nemmere at ringe og sige til kunden, jeg kan se, at vi er connected, og du har også lige kommenteret på nogle ting. Skal vi tage en snak, eller hvordan? Altså, så er det jo nogle af de der købsignaler til noget. Ja.
Så vi går fra det der iskolde canvas til måske lunken canvas, ved egentlig bare at sidde i ro og mag med laptoppen i skødet op på sofaen og skrive og gøre ved. Ja, og der kan man sige, noget af det, vi kommer til at snakke om i en af de kommende episoder, det er om begrebet synkron kontra asynkron salg. Altså, når vi laver meget visse former for klassisk salg, det er synkron salg. Kunden er nødt til at være i telefonen, for at vi kan få fat i den. Når vi laver asynkron salg via social selling, så kan vi lave det stort set døgn rundt. Ikke fordi vi skal lave det døgn rundt, men vi kan lave det på andre tidspunkter. Yes. Ja. Så det er meget det, vi kommer til at tale om. Leon, hvad er din oplevelse af cheferne og sådan nogle ting? Lige det her? Jamen, jeg oplever jo, at de unge sælgere, de har forstået budskabet, for de har styr på deres smartphones og på deres IT. Men jeres chefer derude er nogle gange lidt nogle dinosaurer. Altså ikke den gode slags, men den ikke så gode slags dinosaurer. For de oplever meget modstand. T-Rex. Jeg oplever meget modstand mod det sociale salg, fordi det er farligt at lægge noget ud på Facebook, og vi ved ikke, hvordan kunderne reagerer, og hvad skal vi gøre på LinkedIn. Får vi shitstorm og så videre. Ja. Og jeg oplever lidt, at der er en frygt, som er helt ubegrundet. Og nogle gange tror jeg bare, det er at trykke på speederen. Der er selvfølgelig altid noget, jeg kan gøre bedre, hvis jeg laver en video, hvis jeg skriver et blogpost, hvis jeg laver en podcast. Jeg kan altid finde fejl. Men spørgsmålet er, om det er det, kunderne kigger efter, eller om de kigger efter det gode. Så jeg oplever rigtig meget modstand. Det må vi jo arbejde mod at få ændret. Ja. Og der vil sige, vi kan jo allerede lige give dig et konkret tip nu. Det er, at du kan prøve at spørge din chef. Nu lader jeg som om Leon han er salgsdirektør. Kære chef, kan jeg komme til at ringe til dig overhovedet? Vil du tage telefonen, når der er nogen sælger? Jeg gider ikke snakke med dumme sælgere. Væk med dem. Jeg har sagt til min sekretær, hun skal sige nej. Yes, jeg gider bare ikke. Og det er jo lidt det der point mange gange, der vi siger, at salgsdirektøren, den administrerende direktør, er jo faktisk selv begyndt at blive den moderne beslutningstager, der hedder, jeg gider ikke tale med alle de sælgere, hvis ikke jeg har behovet lige nu, eller har et konkret kan man sige, ønske om at søge noget viden eller nogle ting. Det betyder ikke, at vi ikke kan komme igennem en gang, men det kan vi jo, men det handler bare om, generelt set er det super svært at komme igennem til beslutningstager. Og moralen er jo her, kære sælger, det er jo, når nu chefen ikke gider tage imod de der canvas-kald, hvorfor vil han så have, at du ringer ud hele tiden, og kun lave kolde canvas? Du skal måske lave nogle lune. Yes. Det var den bløde start på episode 1. Vi kommer i de kommende episoder til at give dig masser af læring og tips og tricks til alt omkring salg. Klassisk salg, social selling, lukke ordre, skrive tilbud, alles stå sammen. Men nu er vi videre til fase 2, fordi vi skal til salgsbrevkassen. Yes, og det er jo et fast element her på Sælger TV, som handler om, at du som seer kan skrive ind med et problem eller en udfordring, som du gerne vil have Leon som et bud på. Og det har vi faktisk haft allerede. Der er allerede en seer. En seer i kassen. Og det er faktisk en sort seer, fordi han har jo ikke set episoden, for den er ikke udkommet endnu, så det forstår jeg slet ikke noget af. Men der er i hvert fald en, der har skrevet til os. Det er jo fantastisk. Tak. Det vi er så heldige, det er, at Alex Vestergaard faktisk har skrevet med et spørgsmål til Leon. Og så kan man sige, om ikke andet, så har Alex i hvert fald fået lidt reklame nu, fordi vi har lige taget et screenshot af hans LinkedIn-profil. Så kan I jo connecte, hvis I har lyst med Alex. Husk lige at skrive, hvor I hørte om ham hen. Men det Alex har stillet et spørgsmål om, det er, hvordan kommer man i gang med sælgerrollen? Og Leon, skal vi lige starte med, hvad lægger du i det her spørgsmål? Jeg lægger i spørgsmålet, at sælgerrollen, det er, at jeg har højst sandsynligt et job i dag, og jeg har snuset lidt til det der med at komme ud til nogle kunder, eller snakke med nogle kunder, og jeg kunne godt tænke mig at arbejde med det, fordi jeg synes, det kunne være spændende, det kunne udvikle mig, jeg kan prøve nogle ting af, og jeg kan måske også få en firmabil og blive lidt mere fri fugl. Så det er jo det, jeg tænker, der ligger i det med sælgerrollen. Altså, hvad er det for noget, og hvordan kommer vi i gang med det? Ja. Skal vi prøve at se, om vi kan holde os til sådan tre ting, tre ting, som vi siger, det er måske det, man skal gå efter? Det gør vi. Ja. Den første ting er, jeg oplever, at hvis du skal være sælger, og du gerne vil starte, så skal du starte det rigtige sted. Og det rigtige sted er ikke at starte med at sælge boreplatforme eller IT-solutions til 200.000 euro og op efter. Det rigtige sted er højst sandsynligt i den rigtige virksomhed, hvor man har en sund og fornuftig tilgang til sælgere. Det vil sige en virksomhed, hvor man tager salget alvorligt, og hvor man som ledelse har nogle mål for sine sælgere, og ikke bare med, at man har nogle mål, man har også nogle delmål og en beskrivelse af, hvordan kommer du derhen. Ja. Fordi hvis du står udenfor og banker på og gerne vil ind i salgsverdenen, så skal du guides, du skal have inspiration, du skal have en god ledelse, og du skal ikke bare kastes ud i, at
Der er der en telefon, eller der er der en rød vest. Gå ned på strøget og stop nogle kunder, prop noget ned i halsen på dem. Det er useriøst, og du vil få en dårlig oplevelse som sælger. Så du skal ind i en virksomhed, hvor man tager det seriøst. Og der kan man sige, en af måden, du i hvert fald kan prøve at, hvis du ikke har fået jobbet endnu, så sige, ligesom snuse dig frem til, kan vide, om de kan det her ting, det er spørge ind til, om der er metoder bag. Altså, er der nogle systematikker i det her ting? Fordi der er en enorm forskel at komme ind i en organisation, hvor det handler om, at her der har vi faktisk taget nogle stilling til, hvordan vi arbejder med kunderne, indsatser, mængder, delmængder, delaccepter, købsprocesser, alle de her delmål, og så nogen, hvor det siger, du skal bare ringe. Ja. Og hvis det er det sidste nævnt, så vil der måske være alarmklokker, der burde ringe og sige, det er måske ikke lige det, man skal. Så første tip, find den rigtige virksomhed. Produktet er ikke det vigtigste, det skal nok komme. Og tip 2, find en virksomhed, hvor der er styr på tingene, hvor der er mål, og hvor der er struktur på salget, for ellers kommer du til at få en dårlig oplevelse. Ja. Og den tredje ting, Leif? Jamen det er jo, vi vil lige blande Y-benet i form af social selling ind også. Jamen det er, du skal jo ikke, og jeg med streg under, ikke overføre klassiske salgsindsatser direkte til LinkedIn. Så derfor skal du lade være med at lave salg på LinkedIn. Du skal lave social selling på LinkedIn. Og der kan det være en god idé lige at lave en lille mini-køreplan, der handler om, hvad er det, du gerne vil opnå på LinkedIn. Og hvis du ser salg, så kan du lige komme forbi her og så få et nok i hovedet, fordi det er ikke salg. Det handler om synlighed. Så kan det være sådan noget med, at du skal have behov for at udstille din ekspertise. Har du skiftet branche, har brug for at køre dig i stilling over for netværket, nu er du noget andet. Er det eksempelvis, at du gerne vil prøve at belyse nogle af de problemer, kunderne kæmper med, og derigennem, at de finder frem til dig. Så lav sådan en plan, hvor det er nogle ting, hvor du siger, jeg er her i dag på LinkedIn på det her niveau, jeg vil gerne om 12 måneder for nu være kendt inden for de her ting. Jamen, så skal der jo laves nogle indsatser, der flytter fra A til B, synlighedsmæssigt, kendskabsmæssigt, ekspertisemæssigt. Ja, udstil din ekspertise. Vis, at du er eksperten inden for kaffekanner, rumraketter eller litteratur. Ja. Det drejer sig om på social selling, det er dybest set at gøre modtagerne interesseret, fordi du har styr på dit shit. Undskyld mit sprog. Dybest set det drejer sig om. Ja. Så i bund og grund handler det mere om at sige det her, hvad vil jeg gerne være kendt for? Hvad er det, kunderne efterlyser af, kan man sige, materialer? Og der er en stor chance for, at de søger mere på deres egne problemer, end de søger på dine produkter. Så du kan lige så godt komme ind i øve dig i, at du skal tale om problemer. Vi skal tale om huller i væggen og ikke om bord. Lige præcis, ja. Vi plejer altid at have et godt ordsprog, som vi sikkert kommer til at sige mange gange. Det her med, at kunderne, de er langt mere interesserede i deres egne problemer, end i dine produkter. Ærgerligt nok. Yes, ærgerligt nok. Men det kan jo løses. Jeg har lige en sidste ting. Fordi vi taler om det her med gode råd. Hvis du er i en virksomhed, hvor der er en salgsafdeling, så gå hen og bank på døren til salgschefen og sige, ved du hvad, jeg vil gerne prøve at sælge de her produkter. Det gjorde jeg faktisk selv, da jeg fik mit første sælgerjob. Jeg startede med at være assistent i et biludlejningsfirma, stod og lejede biler ud, og fandt ud af, at jeg var god til at lave opsalg, og jeg var god til at lave mere salg. Og jeg synes, det var sjovt at lave de der firmaaftaler, når kunderne kom ind og ikke havde en firmaaftale. Ringede op til hovedkontoret og sige, kan I ikke lige ringe til ham der? De har det der firma, har ikke en aftale. Og så en dag stod jeg op på salgsdirektøren og siger, jeg vil gerne have et job her. Og det korte og lange er, det fik jeg efter noget tid, fordi jeg blev ved med at banke på døren. Så nogle gange er det også lige at kigge åbne døren i et salgsafdeling og sige, er der en mulighed derinde, i stedet for at skifte helt ud af virksomheden. Specielt hvis du er en virksomhed, hvor du har det godt, og hvor du har, hvor du har et godt navn. Ja, og så spørg om hjælp. Altså, de fleste chefer vil gerne... Se sælger-tv og spørg din chef. Ja, yes. Ja. Så det var spørgsmålet fra Alex. Undskyld, fra Alex. Tak, Alex, for spørgsmålet. Vi håber, du får succes som sælger, og du kan skrive til os, hvis du har flere spørgsmål, og du kan i hvert fald også skrive til os, når du har fået dit første sælgerjob. Det kunne være sjovt at høre om. Ja. Så det var jo første episode af Sælger TV. Det var det. Ja. Tak, fordi I kiggede med. Og inden vi slutter, så skal vi bare lige fortælle lidt om, hvor I kan finde os, hvis I vil vide lidt mere. Hvor kan jeg finde dig, Leif? Jamen, det kan du finde mig. Du kan finde mig på LinkedIn. Søg efter Leif Carlsen, og det er Carlsen med C. Søg efter Social Selling Company. Der er masser af tips, tricks og idéer. Hvis du har lyst til at lytte til podcast med Leon og mig, så søg efter Social Selling Radio. Og hvis du vil lytte til min podcast, mit spor, så hedder det salgspodcast.dk, eller på min hjemmeside, der hedder birdi.dk, birdi.dk. Men der er links hernede, så du kan bare trykke på linket. Ja. Så det var egentlig det for første gang. Det var det. Håber I kigger forbi igen. Næste uge. Hver søndag. Så vi ses. Tak. Hej. Hej.